Velkommen til denne tekniske guide om Surface Pro 7. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Surface Pro 7 ikke kan holde strøm, kan det være frustrerende. Dette problem kan skyldes en defekt batteri, som over tid kan miste sin kapacitet. Hvis du ikke løser problemet hurtigt, kan det føre til, at din enhed bliver ubrugelig, og du mister vigtige data. For at udføre reparationen vil du få brug for et sæt S-kronerugetrækkere, en plastikspuder, en pincet, lidt isopropylalkohol og et nyt batteri til din Surface Pro 7. Først skal vi åbne din enhed forsigtigt. Start med at varme kanterne op med en varmepistol for at løsne limen. Brug plastikspuderen til at skubbe ind mellem skærmen og bagkuveret. Vær forsigtig, så du ikke beskadiger skærmen. Når du har åbnet enheden, skal du finde batteriet. Det sidder typisk i bunden af enheden, og du vil se kablerne, der forbinder det til hovedkortet. Afbryd forsigtigt stikket til batteriet ved hjælp af pincetten. Nu skal du løsne S-kronerugerne, der holder batteriet på plads. De kan være forskellige størrelser, så vær opmærksom. Når S-kronerugerne er fjernet, kan du forsigtigt løfte batteriet ud af enheden. Sæt det nye batteri på plads, og sørg for, at det sidder korrekt. Tilslut stikket til batteriet igen, og dobbelttjek, at alt er sikkert. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk, at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har lukket enheden, skal du sørge for, at der ikke er nogen løse S-kroneruger eller komponenter. Test din Surface Pro 7 ved at tænde den. Hvis den tænder og holder strøm, har reparationen været en succes. For at forhindre, at dette problem opstår igen, anbefales det at lade enheden, når batteriniveauet er lavt, undgå at lade den være tilsluttet, når den er fuldt opladet. En god vedligeholdelse af din enhed kan forlænge batteriets levetid betydeligt. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.